Vi er gruppe 3, og vi har miljøbeskrivelser. Og det er Frederik, og det er Emil. Og Nicoline, hun kom for sent. Og jeg hedder Anna. Sådan der. Miljøet i Silkeborg har ændret sig ufattelig meget i løbet af de sidste 2 århundreder. Silkeborg startede som en by, der stort set kun bestod af papirfabrikken. Med tiden voksede den sig større og større. Arbejdsboliger er kommet til, andre virksomheder og butikker kom til. Jens Jensen nedskrev i 1929 sine erindringer om Silkeborg, fra da han var barn. Helt præcist i 1878, da han var 13 år. Han beskriver, hvordan Silkeborg har undergået en kæmpe forandring. Fra da han var barn til at nedskrive sine erindringer. Okay. Jens Jensen fortæller om, hvordan Silkeborg så ud i 1878. Dengang var alle husene enetageshuse. Vestergade og Søndergade lå ubebygget hen. Torvet var propfyldt af telte med gøjl, legetøj, kager og andre herligheder. 51 år senere er alle de små enetageshuse erstattet af store teglstensmure. Vestergade og Søndergade var blevet bygget op af teglstenshuse. Torvet var blevet ryddet for telte, og nu gik der en vej igennem. Ligeledes fortæller Robert Hørdum om sin barndom i Silkeborg i 1890'erne. I Robert Hørdums erindringer om sin skolegang fortæller han, at der var rigtig stor klasseforskel. Borgerskabet ville ikke have noget at gøre med arbejderklassen, ligesom aristokratiet ikke vil have noget med borgerskabet at gøre. Så man snakkede ikke med dem, der tilhørte en lavere socialklasse end en selv. Det meste handel foregik dengang uden penge. Man handlede ved at bytte sig frem, og så gjorde man op et par gange om året. Robert Hørdum fortæller også om Månedsmarkedet, som var et sted, hvor folk, primært købmænd og landmænd fra Silkeborg og omegn, mødtes for at handle. Robert Hørdum sammenlignede det trafikkaos, der opstod med alle hestevognene, med det trafikkaos, der er i København omkring myldretid. I 1871 blev jernbanen i Silkeborg bygget. H.C. Andersen var i sin tid meget fascineret af jernbanen. Han ville derfor dele sine oplevelser og fascination med de folk, som ikke havde oplevet det. Det gjorde han i sin erindring, kaldet Jernbanen fra 1842. I teksten viser han, hvor glad han er for jernbanen ved at beskrive det som noget magisk. Årets storværk er dog denne frembringelse. Han viser også, at han har noget ærefrygt. Han synes, jernbanen er en rigtig god ting, men han er en smule bange for, om teknologien vil svigte. Jeg vil ikke nægte, at jeg havde en forudindtaget fornemmelse, som jeg bedst beskriver som jernbanefeber. Sådan mig. Kom, lidt til lusen. Okay. Udviklingen kulminerede i 1900, hvor Silkeborg selv blev købstad. Byens udvikling fortsatte, og befolkningstallet blev ved med at stige, så byen ved 2. verdenskrig i slutningen rundede 20.000 indbyggere. Turismen til Himmelbjerget og søerne i området begyndte at få betydning for byen, men Silkeborg var dog fortsat først og fremmest præget af industrien, hvilket tydeligt ses af erhvervsfordelingen, hvor halvdelen af befolkningen er beskæftiget inden for industrien. Det var navnlig tekstilindustrien, der undergik en kraftig udvikling, og omkring 1950 havde Jysk Trikotagefabrik næsten lige så mange ansatte som papirfabrikken. Silkeborg blev også et af landets vigtigste skolecentre, med mange uddannelsessteder såsom seminarier og husholdningsskole. Klar. Så skal vi skifte, ikke? Jo, korrekt. Efter industrien 1970 til i dag. Efter 1970 fortsatte den uafbrudte vækst i indbyggertallet, men samtidig faldt industriens andel i erhvervsfordelingen. Den blev fortrængt af administration og service, hvilket er en generel tendens i langt de fleste danske byer i perioden. Der er stadig en stor del af befolkningen, der er beskæftiget inden for handel og transport, og der ligger således også store bankvirksomheder i byen. Ikke mindst ligger Jyske Banks hovedsæde i byen. Papirfabrikken, som var grundlaget for byens opblomstring i 1800-tallet, lukkede i 2000, og det er nu især tekstilindustrien og jern- og metalindustrien, der dominerer. Den lukkede i 2000. Nu er det ikke mig. Silkeborg nu. Silkeborg forandrer sig meget. For eksempel der, hvor Kornmølle lå før, ligger den gamle busterminal. Vi har kun 4 minutter.